alle sammen, og velkommen til den her video. Så i dag er jeg her sammen med Anna, og vi skal filme en Snapchat Q&A. Så jeg spurgte jer inde på min Snapchat, som hedder Ronja Jørs YT, om I havde nogle spørgsmål til os. Og det var der så en masse af jer, der havde, så I har sendt en hel masse spørgsmål ind til os, og dem har vi så tænkt os at besvare nu. Inden vi går i gang med den her video, skal jeg bare lige huske at sige, at Anna, hun har også en kanal, og der har vi også filmet en masse videoer til. Så hendes kanal vil jeg selvfølgelig linke oppe i de her infokart, så I kan gå ind og tjekke hende ud. Husk at like den her video, og ellers så synes jeg bare, at vi skal til at komme i gang. 3, 2, 1. Okay, så først har vi en snap fra Lærk eller noget. Hej Pia, jeg vil bare sige, at I laver nogle mega gode videoer begge to, og spørgsmålet kommer i næste video. Og mit spørgsmål det er, om I aldrig nogensinde sådan, ligesom, har mistet lysten til at lave de videoer, I lavede, eller om I sådan, ja. Åh. Oh. Elsker jeg. Nååååå. No. No. Og oh, mange tak. Altså, jeg tænker, jo, altså jeg har i hvert fald, og det ved I nok også godt, dem som har fulgt med længe, at jeg har haft store eller lange pauser, men jeg er fuld i gang igen, og jeg er helt sikker på, at det her er noget, jeg kommer til at fortsætte med længe, fordi at jeg havde ligesom bare sådan en pause, hvor jeg var træt, men nu er jeg bare helt tilbage. Hvad med dig? Altså, jeg bliver sådan lidt træt, hvis jeg opdaterer sådan for tit, ikke? Så det er derfor, jeg prøver at få en video ud hver uge, eller så... Jamen, jeg vil helst bare godt have en video ud hver uge. Det er så ikke altid, det sådan lige lykkes på grund af lektier. Så... Det var faktisk et meget godt spørgsmål. Okay, så har vi et spørgsmål fra Frida, og det er også en video. Frida? Frida? Hvem af jer startede først på YouTube? Var det egentlig ikke mig, der gør det? Jo, det gjorde du, fordi at hvis... Det snakker vi også om i en anden video. Ja. Det har vi nemlig snakket om i en video, som er oppe på dit kanal. Ja. Om hvordan vi mødte hinanden og sådan. Det er sådan en storytime, så hvis I vil vide det, så vil jeg linke den op i infokarten, så kan I se den, hvis I allerede har gjort det. Men Anna, hun startede i hvert fald med at lave videoer. Og så kom jeg sådan lidt i gang med det. Så Mathilde. Har vi et spørgsmål fra Mathilde. Hej Ronja. Hej. Det er Philippa og Mathilde. Ja, og vi vil først skulle sige, at vi er virkelig godt i begge tos, altså jeres begge tos YouTube-kanal. Og vores spørgsmål er, vil I helst have 1000 flere abonnenter, eller vil I helst have 1000 flere likes på alle jeres videoer? Ej, jeg hvor er det sjovt. Nå, hej Pia. Det er sådan, altså jeg kender dem ligesom igennem kor, fordi at... Ja, hvis I ikke ved det, så går jeg til eller synger jeg i kirkekor. Men jeg kender dem igennem kor, fordi jeg har nogle veninder til kor, som så går i klasse med dem, og så har vi sådan snakket sammen. No. Så det er meget sjovt. Men hvad vil vi helst? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved det godt. Hvad vil du helst? Altså, jeg tror umiddelbart, så vil det være 1000 flere abonnenter. Så. Det tænker jeg også lidt. Men sådan likes, det booster også lige. Ja, likes, det booster virkelig meget. Sådan 1000 likes på hver video. Åh, det ville være lækkert. Men jeg tror, jeg vil sige abonnenter. Ja, det vil jeg også. Fordi at, så kommer der også bare... Altså, det er ikke altid. Selvfølgelig kan man sige, at det kan være kun halvdelen af de abonnenter, så vil være aktive. Men alligevel, så tænker jeg, at det må give... Ja, når der kommer abonnenter, så kommer der også likes på noget. Jo. Så abonnenter, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja. Så har vi Shivo. Shivo, tror jeg. Og jeg kan faktisk genkende navnet. Ja, det jeg ved godt, hvem det er. Det er meget hyggeligt. Jeg kan altså du har fulgt med virkelig længe. Det er rimelig sindssygt. Okay, det er et billede. Så, hvor kender I hinanden fra, og hvor lang tid har I været venner? Og så er der et billede af den her. Og ja, det kan man også sige, det har vi ligesom snakket om i vores sidste video. Mm-hmm. Eller, jeg ved ikke, om det var min sidste video, men i hvert fald vores sidste video, hvor vi var sammen. Den story time. Ja, så den er linket op i infokarten, som jeg sagde den, før. Se den. Så det vil vi ikke rigtig sige, det må I ligesom smutte ind og se, fordi det er en lidt længere historie. Hov. Det er en lidt længere historie, så jeg bliver ligesom lidt nødt til at se den der storytime, for ligesom at sådan, for at vide, hvordan vi mødtes, fordi ja, det er også en ret sjov historie, så. Også til pige, ikke? Jo, så den skal helt klart kunne se. Hvad var det, du spurgte om to spørgsmål? Nej, kun hvor lang tid vi havde kendt hinanden. Jo, det kan godt være, hvor lang tid vi havde kendt hinanden, og hvornår vi mødtes. Nå ja, hvor langt. Ja, vi ved faktisk ikke helt, hvor langt. Men vi kommer lidt ind på det. Altså, er det ikke 5 år eller sådan noget? Nå. Det er langt. Jo, det er nok deromkring. Deromkring, ikke? Okay, så har vi en snap fra Albi Rose. Noget, jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Hej Anna og Ronja. Mit spørgsmål er, jeres yndlings-youtuber med under 200 abonnenter. Yndlings-makeup-produkt, og hvad det mærkeligste er på min fag.
Okay, der var tre ting, og så hun skrev også, hun elskede vores video, det var meget sødt. Åh, cute. Hvad var det nu, spørgsmål? Første spørgsmål var, hvem vores yndlingsyoutuber var, som havde under 200 abonnenter. Og ærligt, så tror jeg ikke, jeg ser nogen, som har under 200 abonnenter. Sådan, rigtigt. Nej, det... Jeg tror ikke, vi ser nogen, som er sådan under 200 abonnenter sådan. Men det er ikke fordi... Faktisk lige i den her periode, jeg ser faktisk ikke så meget YouTube lige nu. Nej, det gør jeg, men jeg ser mere sådan engelske eller amerikanske videoer. Så var det et spørgsmål, hvad vores yndlings makeup produkt var. Jeg ved godt, hvad min er lige nu. Jeg ved også, hvad min er. Let's find it. Okay, du starter. Altså, min, det er min MAC Studio Face & Body Foundation, fordi at... Altså, det er sådan ligesom bare, hvis jeg ligner en død mus eller et eller andet, ikke? Så tager jeg bare den her i hovedet, og så er det ligesom bare bedre. Selvom at den ikke dækker særlig meget, så gør den bare så meget i forskel. Du ser bare meget mere vågen ud. Så det må helt klart være den her. Okay, min, det er sådan... Det er den her, ikke? Det er noget fra Makeup Revolution, deres den der I Heart Makeup. Og det er en... Den er mega flot, prøv at se. Den er virkelig flot. Ja, altså fordi det eneste, som jeg går med lige nu, ikke, det er bare sådan en highlighter, fordi jeg elsker bare at tage det på. Så har vi en fra Laura. Hvilken klasse går I i nu? I var en pizza, hvordan skulle I så være, og hvordan skulle I så spise? Mange tak. Hvad var det nu, det første? Hvilken klasse går vi i? Lige nu går jeg i 8. X. Og så efter ferien, der går jeg så, eller der starter jeg så i 9. S, fordi jeg skifter klasse. Altså lige nu, der, altså jeg har jo sommerferie, men jeg gik før sommerferien, der gik jeg i 9. A. Og så bagefter, så skal jeg på gymnasiet. Og sådan en medielinje, så det bliver meget spændende. Og hvis jeg var en pizza, så skulle jeg nok være en virkelig lækker kartoffelpizza. Mm-hmm. Og så nemt skulle spise mig. Måske Justin Bieber eller sådan noget. Ja, det tænkte jeg også på. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skulle spise mig. Jeg tror faktisk bare, at jeg vil være sådan en margarita. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Det er bare sådan med tomat og så udskud. Nå, jeg kan ikke alle de der navne. Åh, altså. Den her var godt. Uha. Og så hvem skulle spise mig? Det skulle... Justin. Ja, det tænker jeg altså også. Eller også lige nu, den sådan anden person, der kommer op i mit hoved, det er Nikki Tutorials, hvis jeg ved, hvem det er. Det er sådan en YouTuber. Men det er fordi, hun har de flotteste tænder. Og så tænkte jeg bare... Men ja, det er virkelig vildt. Hun har virkelig flotte tænder. Men det er også fordi, hun har fået dem lavet et eller andet sted. Men det er helt sindssygt. Hun har så flotte tænder. Hun har så flotte tænder. Okay, så har vi en fra Sara, en af mine veninder. Hvad skriver hun? Hvem er jeres celebrity crush? Hvem er jeres celebrity crush? Okay, det kunne jeg ikke finde at sige der. Ja, hvem er det? Altså, det er sådan lidt at sige Justin Bieber, ikke? Fordi der er også bare sådan crush. Men han er meget lækker. Men seriøst. Ej, jeg synes, han er så... Okay, hvis nu jeg lige siger sådan top 3 lækre skuespillere, som jeg bare... Eller ikke skuespiller, for Justin er ikke skuespiller. Men i hvert fald Justin Bieber, han er en af dem. Ian Somerhalder. Jeg ved ikke, hvordan fuck man siger hans navn. Men jeg sætter et billede ind af ham. Og Dylan O'Brien. Det er bare top 3. Jeg ved det virkelig ikke. Jeg kan sætte et kompromis nu, udover Justin. Han er også lækker. Så tager vi en fra en, som hedder Sofie. Hvad skal I efter folkeskolen? Så jeg har allerede sagt, at jeg skal på gymnasiet på sådan en medielinje, og det er egentlig sådan en STX. Det er sådan, det er. Ja, jeg tænker også, at nu skal jeg jo i 9. efterårsferien, og så efter det, så tror jeg, at jeg skal på også STX, altså normal gymnasie, og så ved jeg ikke lige, hvilken linje og sådan noget, det har jeg slet ikke sat mig ind i nu. Nej. Og så har vi, jeg tror, vi tager den sidste nu, ikke? Den er fra Ida. Så det virker som om, at det er et rimelig efterspurgt spørgsmål. Og som vi har sagt, så er videoen lavet. Den er linket op i infokapsen. Gå ind og tjek den ud, hvis I vil vide det. Ja, så ja. Men ja, det var alt for den her video. Vi håber virkelig, at I nød den. Hvis I gjorde, så husk at give den et kæmpe like. Hvis I har lyst, så kan I følge os på vores Instagram. Jeg hedder Ronja Jørs. Og jeg hedder Anna Dus_. Og så kan I selvfølgelig også følge os på vores YouTube, Snapchat,
Min Snapchat hedder Ronja Jørs YT, og det var den her Snapchat, som jeg ligesom læste mine snaps op fra her i dag. Mm-hmm. Og hvad hedder din? Min den hedder anadas_2000. Så hvis I ikke allerede har gjort det, må jeg så meget gerne abonnere til min kanal. Det vil gøre mig utrolig glad, og selvfølgelig kan I også abonnere til Anna. Hendes kanal vil også være linket oppe i infokartsene. Og så håber jeg bare, at vi ses meget snart igen. Hej hej! Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver en hverdagssnak og opdateringer. Så i dag kommer jeg til at snakke om nogle forskellige emner, som jeg har skrevet ned på min telefon, som I ligesom skal have indflydelse på, fordi det ligesom har noget at gøre med mine videoer og alt muligt andet. Så jeg håber virkelig, at I vil følge med.